Det er den, som absorberer vandet herfra. Fortæl mig, hvem er du? Jeg hedder Elisabeth Serena og er projektleder i områdefornyelsen Nørrebro. Og hvad er det, der sker her i dag? Jamen, det er åbent hus og den første høst fra Pop-Up Farm, som vi ser her bag ved os. Pop-Up Farm er etableret i et partnerskab mellem Miljøpunkt Nørrebro og Human Habitat, Sharing Copenhagen og områdefornyelsen Nørrebro, så det er et tæt samarbejde, som har skabt det her. Og hvad er det her for noget, den her Pop-Up Farm? Jamen, det er et bylandbrug, og det er en ny måde at dyrke på, hvor man kan dyrke rigtig mange afgrøder på meget lidt plads, og det er derfor, det ligesom er en god ting i byerne. Og så er det samtidig også et hus, som måske håber, vi kan generere noget liv omkring sig sådan på sigt, og måske endda også generere nogle fritidsjob, for eksempel for unge kvarteret, eller for kvinder med andens baggrund, som måske også gerne vil være med til at dyrke nogle af de her afgrøder. Og det videre perspektiv, det er i det, at farmen eventuelt kan sælges til andre, så blive her på Nørrebro. Så noget med landbrug på Nørrebro, der er jo sådan et forholdsvis højt komprimeret område, hvor det måske er så meget plads. Er det ikke lidt urealistisk? Det er jo nu, så indtil videre er det jo realistisk, og det er jo et forsøg værd, og det er jo også med at sige, det er et innovativt projekt forstået på den måde, at vi bygger det, mens det bevæger sig, så vi bliver ved med at forsøge, om det her kan lade sig gøre, og bliver ved med at forbedre det også i fællesskab med alle de forskellige parametre, som vi håber på, det måske kan bære. Fortæl mig, hvor lang tid har vi glædet den her pop-up farm her i Hans Tausen-parken? Jamen foreløbig som det er nu, så står den her i 10 måneder, og så håber vi, at den kan blive stående, fordi der er så nogen, der bliver så interesseret i den, at den bliver købt. Og der er allerede nogen, som er interesseret i at, ligesom at overtage den og drive den videre, som en social-økonomisk virksomhed eventuelt, der kan skaffe fritidsjob osv. Så det er jo noget med at ligesom få os gjort opmærksom på, at her er nogle muligheder, som kan komme kvarteret til gavn i det hele taget. For eksempel ved, at der kunne være nogle fritidsjob for unge, eller for andre, der har brug for en eller anden form for nichebeskæftigelse. Så har min gode ven Molle, ham den anden jeg snakker om, som rejste op kokkedagen.